Hanna Andresen er gartner nede på den gamle Amtsgård i Ribe. Og hun passer omkring 100 sådan nogle potter og krukker her. Og hun bruger blandt andet pottemuld og veksler i hendes potter og krukker. Jeg har været nede og besøge hende. Prøv at se med her. Jeg starter med vækstler for at få noget godt gren i bunden, hvis man kommer til at vande over, og så suger det også rigtig godt vand. Så så kan planten holde sig i 3 uger. Ja, jeg vander kun ved 3 uger. Så de er vandet godt op nu her, når jeg har pottet den. Og så efterfølgende, så kan de faktisk holde sig i en periode på 3 uger. Ja. Ved den her pottemuld, der synes jeg nemlig, at strukturen er rigtig fin. Og det, at der er vækstler i, også i produktet, det gør, at miljøet for rødderne er optimal. Både med fugt og med luft. Og gødningstilsætningen er jo også med i det her produkt, så jeg synes, de er godt sikret hele vejen igennem. Og det er vel sådan en som mig, der har mellem 80 stueplanter, som skal vandes ved 3. uge. Godt at have et færdigt produkt.